Hvad går du ud på? Ja, se. Det kan du glæde dig til. What the fuck? Hvad fuck er det der for nogle kostymer, I har på? Jeg aner det ikke. Hvad er det for noget? Nu handler det så om, at jeg skal jagte jer. Ja, det jeg har, det er kun jeres lygte. Og jeg har en kniv. Og jeg har ikke noget. Så I skal løbe for mig. Hvor er du henne? Hvor er Nå, I henne? jeg kan ikke lide det her. Hvordan tror du? Jeg håber ikke, der er lyd på. Er der lyd på? Ja, der er lyd på. Hvor fanden er der lyd? Er der lyd? Fuck mig, jeg skruer ned. Jeg vil sige, at I skulle prøve at gemme jer. Skal vi have en rev? Er du riffel? Nej. Nej, for satan, mand. Jeg fik et chok. Flyt dig. Ej! Frederik, Jeg er død. hvor er du hen? Han er død for helvede. Jeg vil da gerne vide, hvor fanden. Det er en dum vej. Og satan, det løber langsomt. Hvad fuck gør jeg? Hvad fuck gør jeg? Kom her, Simon. Nej! Hvad så? Ja, noget! Kom her. Jeg får helt ondt. Okay, Simon. Jeg dør nu, tror jeg. Det gør jeg ikke. Nå, vi skal gemme os. 2 minutter der. Hvad? I skal overleve i 2 minutter. Og så skal I dræbe mig, når I... Skal jeg slå ned med en lommelygte, det du siger? I skal overleve i de 2 minutter. Altså, jeg må ikke dræbe jer. Og så får I en shotgun, når de 2 minutter er gået, og skal slå mig ihjel. Round 2. Hvem er det, der er slasher? Det er ikke et godt spørgsmål. Det er stadig dig. Måske. Måske ikke. Det kan også være, det er Frederik. Det er det ikke, det står inde på sådan en omtryksæt. Det er mega vildt der sted her. Jeg lyder som en søhest. Simon. Hej! Ej, hvor er du ulækker. Kom her, Simon. Kom her. Kom her. Kom, vi grupper op og slår ham ned med lommelygter. Kæft, hvor du klapper at se på. Kom her! Nej. Au, nej. Frederik, kan slå mig ned med lommelygten. Hej, Simon! Jeg skal væk. Hvorfor kan det ikke løbe? Sliced my knee up. Hej, Frederik! Min maske der, jeg har på, den er fucking grim. Fuck, hvor er det godt, det der. For satan. Vi bare continue. Hvad skal vi være, Simon? Fuck, jeg er ham. Ja, det var perfekt lige før. Dem der? Nå, dem. Nu bliver det dem. Nu er det uhyggeligt. Også for dig, Frederik. Har en armbrøst, nej. Simon. Hvad? Vil du slukke for det lys? Au! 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 Hey, nej! Jeg fuckede det fuldstændig op, mand. Ja, Simon. Ja. Tak for det, lys! Så kravler du bare op på den der boghylde der. Flygt! Og jeg løb ind for at slå dig med lommelygten, for så fik jeg bare lige i skallen. Det er sgu lidt unfair med den shotgun, man har. Vi skal altså prøve at have en hel masse med til det der, det kunne være fucking grineren. Det tror jeg også. Kæmmer mig. er det ikke fucking klamt at kigge på det der? Jo, også.
Far! Fuck, hvor er det dark. Jeg kan ikke se en skid. Altså, vi kunne lige så godt tæske ham nu, når vi er to. Tæsk. Au! Nu er vi på en båd. Fuck, det er fedt, det her. Lad os se. Hvad sker der? Det er bare virkelig... Fuck. Ej, det her, det kan jeg fucking ikke lide. Jeg ved, at jeg bliver voldtaget lige om lidt. Hej, Frederik. Ulfald. Løb! Løb! Så løber man lige så stille herinde. Hvad? Ej, det er så komisk, det her. Du er bare svømmet til land. Hvorfor fanden svømmer du ikke bare til land? Fucking idiot. Du var faktisk lige ved om Mathias næste. Hvad er det? Ja. Satans! Det er meget med, at du skyder mig i siden af hovedet, når der kommer frem. Bang! Du laver sådan... Det var Simon. Så lå Simons døde lige bare, så slog jeg ham i stedet for. Jeg ved, at du kraften bare kommer og skyder mig i ansigtet. Altså, jeg kunne også bare tage min shotgun før, men det er ikke sjovt. Så er det nu. Fuck, hvor bliver det spændende. Nej! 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 Det så helt åndssvagt ud fra min vinkel af. Så sportede han bare lige pludselig over på den anden side af båden. Vi skulle have haft en til med. Det var mega fedt, hvis man havde like helt mand. Altså, Mange. Helt mand. er 8. Hvordan kan man få en halv mand? Men altså en hel mandskab. Nå. Må ikke så igen? Du kan da ikke bare slå mig ihjel, mand. Okay, så løb. Så løb. For en chance. Nå, var dig. Ej, Simon! Mig igen, mand. Nej! Hvad? Hvad? Fuck. Ja, han kan svømme væk. Jeg kan ikke komme op. Han kan svømme væk. Men du er da i hvert fald en tosset en, det kan man da i hvert fald sige.